Trådproducenten Trevira har lavet en tråd med ledende fibre i. Igennem fibrene kan elektricitet ledes. De har spundet et stykke stof med denne tråd, og igennem stoffet kan elektricitet ledes. For at demonstrere dette har de malet stoffet med en termokromatisk farvestof, som reagerer på varme. Når varme bliver sat til, som vi gør nu, sætter stikket i. Når lærredet bliver varmt, bliver farven automatisk gennemsigtigt. Det er den proces, vi ser ske nu. Samtidig kan man mærke, hvis man mærker, at lærredet bliver varmere og varmere. Piller vi igen stikket ud, kommer farven lige så stille tilbage igen.